både fra professionelle og frie plejer om, at styrer stadig i skam her, og jeg kan sige, at der er masser af mennesker, der er også flere, der er på vej. Efter min vurdering er det også det, der har været et væsentligt grundlag i din heldige løsning af de betydelige udfordringer, du har været udsat. På Mirvalget, der skal vi ikke ret langt ud, før du sætter os på plads med hvordan tallene de egentlig hænger sammen. Vi sidder i nogle forhandlinger, for eksempel omkring budgettet eller andre ting, så går her og forhandler lidt længere. Vi sad sammen i en 4-årig periode. Næste periode blev du formand for byplanudvalget. Du afløste mig på posten der. Du arbejdede hårdt på at bygge en lille bro over Møllerud mellem de to gamle kommuner. Du har, Jesper, sammen med det gode i byrådet arbejdet hårdt på at løse den svære opgave. Det er en fusionstid at fastholde den politiske debat på et sagligt niveau. Det er nødt til at være et hårdt slag for dig, at rygeforbuddet i de tre administrationsbygninger ulykkeligvis kom til at omfatte borgmesterens kontor. Så har du dog magt at holde styr på de kasketter, som du kunne have fortsat rundt med i den her med. Mænd jer rundt og få lidt mere at spise af dig. Og tak
ingen nævnt, ingen glemt. Og det er måske også et symbol på, samarbejde, at vi skal fremhæves i, og nogen skal glemmes hurtigt. Skal vi bare gå hen og sætte dig i den her forhold? Tak for det, kom. Jeg er virkelig glad. Jeg vil da gerne have lov til at sige tak til Furesøs befolkning om at være med til at gøre dagen i dag så festlig for mig på min 50-års fødselsdag.